Velkommen til en af mine dummeste idéer længe. Pistol Only Challenge. Let's go. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det er en god idé. Nu gør vi det. Fordi jeg synes, pistoler er undervurderet. Og specielt nu, hvor man kan komme op og få dem i guld og lille og sådan nogle ting. Næsten hver gang i det der spil. Det er ikke en shotgun. Så det er selvfølgelig også lidt dumt, fordi at når man så tænker på, at... Ja, det er det der spil, man kommer og spiller, og der er rigtig mange, der får guldpumps og guldtags, og så kan man ikke så meget med en pistol. Men jeg tænker, vi prøver alligevel. Så det, jeg må bruge, det er selvfølgelig pistol og deagle. Så må jeg bruge den der nye plasma-cannon, fordi det også er en pistol. Og så må jeg bruge ting, der ikke skader. Altså, jeg ved ikke, om recon-scanner skader, hvis man rammer med den. Men det må jeg også godt bruge. Og så må jeg... Nades, det ser jeg lige til. Til start med må jeg ikke, hvis det kommer til at gå helt rigtig galt, eller ikke kan finde noget sådan nogle pistoler og sådan nogle ting. Det kan godt være, jeg lige må. Og så må selvfølgelig, det er også en mulighed. Det er jo exotic våben. Der kan man blandt andet købe den der silence-en og six-shooteren. Og scopes-ting. Det er nok kun silence, der er sådan rigtig god. Jeg kan bare ikke huske, om det sælger den. Jeg ved, det er en af de her baser. Men jeg ved ikke, hvilken. Måske det er den der. Eller den der. Men jeg prøver faktisk lige at lande ved... Jo, jeg tror, det er hende, der sælger den. Jeg er ikke sikker. Vi prøver lige at lande op. Og hvis det ikke går godt, så kan det være, at vi skal op og spille noget spil på et eller andet tidspunkt. Lige at det er hende her, der sælger den, og jeg faktisk kan huske rigtigt. Ej! Ja, ja. Okay, super. Hun sælger også. Burde man købe to? Det er faktisk... Gør det er worth lige at købe sådan en der også. Så har jeg lidt forskelligt. Er det, han laver ham derovre? Hitboxen på Rick, den er simpelthen forfærdelig. Fordi man kan ikke sigte i panden på ham, så rammer man ham ikke. Man skal sådan sigte ned med... Altså, det er virkelig irriterende. Jeg ved ikke, hvorfor de synes, det var en god idé. Men det synes de åbenbart. Ej, jamen godt. Ja, det synes jeg godt. Fordi jeg er så svækket, at jeg ikke har en shotgun. Eller nej, ja. Så... Ja, jeg må godt bruge nades. Det har jeg lige valgt. Wait, what? Jeg skal efter ham der. Jeg tror, han er låst, når han stikker af, men jeg er ikke sikker. Hvordan fanden skadede det så meget, at han... Han er ikke låst. Han er ikke død. Han. Nu siger man, at der snart kommer en mere. Det er ham, der jagter en anden. Oh, he cracked. Ja, hvad fanden sker der, var? han har en deagle til mig. Tak. Må så lægge flere skud. Jeg har et skud i den der. Det går, jeg skal bruge den her som en shot. Ja, jeg tror... Jo, det tror jeg, det er fint, fordi... jeg kan ikke rigtig bestemme mig. Ja, dem vil jeg godt lige have en mere af dem her, tak. De er faktisk ikke dumme. Jeg bliver gladere og gladere for dem. Også fordi jeg er ikke blevet mobbet af dem endnu overhovedet, så på den måde er de jo rigtig dejlige. Yep. Fireflies må jeg egentlig også gå på. Altså, det jeg godt sagde i starten, jeg må ikke bruge ting, der skader, så... men det må jeg godt. Men lige nu, der er det ikke en grund til det, for jeg har faktisk godt loot. Tingene taget i betragtning i hvert fald, så har jeg okay loot. Ja, der er sådan dem, der har en. Derfor det larmer så meget. Lasert. Ramt der launchet. Den er også cracked. Wait, hvor er den der? Oh, der er sgu der en her. Det kunne være meningen. Ja, det er bare ren refleks. Jeg troede, jeg havde en shotgun. Det havde jeg ikke. Men det... Holy shit, det virkede... Hvor kæft, det går godt. What? I'm a gamer! Så der hans ting var. Var det nær af? Nej, det er det ikke. Jo. Nej. Jo, det er det. Ja, det var det. Ja.
Jo. Kom lige her. Kom her, tag mig. Ej. Okay, de har faktisk været meget langsomme. For jeg tænker, at det er faktisk lidt bedre, hvis jeg skal i en shotgun fight. At jeg så ikke kan blive ramt i hovedet. Åh, der er sådan en. Han skyder langsomt. Det er jo egentlig ikke en pistol, men ved du hvad? Tag med. Oh, hello. Oh, hello. Oh, hello. Kom her. Kom her. Du skal ikke løbe væk. No, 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 no. Det gider vi ikke. Du skal ikke løbe. Hvordan first try? Jeg ved godt, det var så heller ikke en gamer. Men stadigvæk. Hvordan fanden... Hvordan først så er det her lort? Holy shit! what? Jeg er helt i chok faktisk. Altså jeg regner med, at det vil tage hele aften det her. Holy shit! Jamen hvad gør jeg så? Nej, jeg stopper ikke. Ej, ikke allerede. Jeg spiller 20 minutter. Altså... Så kan godt være, jeg ikke får flere wins. Men så kan man sige, så har jeg jo klaret challengen, så nu må jeg også godt fuck op og gøre dumme ting, som jeg plejer at gøre. Altså... Ja, super. What the fuck? Hvorfor har ikke noget musik på min dans? Hallo? Hallo? Ah, det er... Okay, silent. Yes, super. Jeg tænker, at vi starter herop, og så må ikke vi slutter hernede et eller andet sted. Nok længere ned end det her. Ret gæt. Altså, fordi... Ja. Nu hvor jeg har vundet, så, som sagt, så går jeg prøve at fuck lidt. Så jeg overvejer lidt, om jeg bare skal prøve at have sådan... Ej, 5 af de der plasmekanons kan jeg jo nok ikke, fordi... Ja, sorry, jeg blokerer. Fordi så er der ikke noget healing. Men hvis jeg nu lander et sted, hvor jeg kan få mange af dem. Og hvor jeg kan være lidt selv. Så hvis jeg lander... Jeg overvejer at lande helt herovre, faktisk. Og fordi jeg lander ikke andre, håber jeg godt nok ikke. Eller stealthy måske er lidt bedre. Sådan... Altså, det er jo... Jeg rammer ikke ingenting. Hvorfor lander der? Her var ikke den eneste, der landede. Der landede 3 mand her, eller sådan noget. Holy shit. Okay. Nej, der var ellers en. Jeg havde en grå pistol, mate. Nu skal vi lige slappe af, synes jeg. Jeg ramte heller ingenting. Men som sagt, vi startede godt, så nu går det bare ned ad bak. Men det er også okay. Okay, det var en. Okay, to. Wait, der er tre. Der er to i den her. Wait. Der er tre. What? Okay, det vidste jeg ikke, den kunne. Ah. Perfekt. Wait. Er der spawnet æg oven på hovedet af den der? Okay, jeg kan ikke skyde den egentlig. Wait. Jeg tror ikke, du skader alt for meget. Fink. Hvor har den? Nå, sådan der er den væk. super. Holy shit. Ej. det er lidt waste her umiddelbart, men kom tilbage! Wow, så vil du se det. I'm the fuck. Jeg kommer efter dig. Åh, her. Episk fight. Wait, episk fight. Hvad fanden er det, der sker? Jeg kan bare pickaxe, som jeg sidder for. Her er det. Jo, det kunne jeg godt. Okay, super. Se, det er mystisk. Vil jeg kalde det. Så lad være med fight ved aliens, fordi hvis de bliver...
bortført, så kan jeg sgu ikke gøre en skid. Det kan være, altså være noget at snipe, hvis jeg skal ramme ind i luften med dem her. Det er fordi rangen på dem er ikke så lang. Altså, kan du ikke launch? Okay, så det virker måske ikke så godt. Og en anden! Ja. Nå, du har ikke fall damage. Kæft, det er smart. Hvor nu hen? Er det ham der? Ja, den er faktisk... Hvorfor... Men så igen... Altså, så kan man så spørge ham. Hvorfor fanden løber han rundt med sådan en der? Hvor er der toer? Fuck. For science! Fuck! Ej, der var... Okay. Okay. Den eneste ting, han sagde... Jo, ham, det er en ko, fordi så kan han redde sig med fall damage. Hvorfor har han alien nanites i sit inventory? Kæmpe question mark. Altså, det er det værste lort i det spil, der. Men det, altså, det er reddet ham, kan man sige. Det er mystisk. Okay, fire af dem, eller tre, hvor mange... Altså, det er måske også lige overkanten. Men hvad vi så lærer i dag, det er, at en plasma gun kanon ting, det er måske nok. Silence pistolen er rigtig strong, så det er faktisk dumt, at jeg ikke lander op ved den, nu jeg lige tænker over det. Yeah, jeg tror, det er det, vi har lært. Jeg kan falde på ind i en brændende bygning, nu jeg tænker over det. Jeg har også en pistol nu, det er rigtigt. Fuck. Jeg havde ikke glemt mig med, at jeg havde en pistol i det her game. Ah, men altså. Og sat han da. Det er jo ikke dumt. Altså, jeg ved, der er en test mere, men jeg har jo glemt, hvor den er henne. Ja, fundet. Jeg kan ikke finde rundt i de bag. Tre kister, ikke en eneste af de der plasmakannes. Hvad fuck? Scam? Nej, det er løgn. Har de nakket hende? Oh my god. Okay, jeg vil lige se. Okay, man kan godt craft. Okay, jeg har aldrig testet det, men jeg gider ikke lige bruge min eneste eagle på det. Okay, jeg løber ind i min egen næse. Hvad fanden laver jeg? Kæft, jeg er egentlig smart, når man tænker over det. Jeg ved ikke, om jeg er klar over det. Jeg er faktisk rigtig smart. Hvis jeg nu er med brænde, så får han ikke killet. Nå, det gjorde han. Fuck. Han rammer fandme chokker. Ej, hvor er jeg dum. Jeg troede, det var den sidste Nate, der sprang. Jeg er stupid. Hvor er der sat ild til det gengæld? Der var en gaskan nedunder. Okay, kan I huske det med, at jeg havde callet den, at vi startede sådan herop, og så sluttede vi nok sådan hernede af. Rigtig langt nede. Altså, det begynder at tegne rigtigt. Så hvis jeg nu bare slutter lidt af med at komme lidt op igen. Shit, der er mange grøntsager, når man sætter ild til det. Nej, jeg skal have en pistol først, at nakke ham, den man skar. Så kan man købe den der scoped revolver af ham. Men er det worth? Nej, det er ikke. Så vil jeg faktisk hellere have den suppressed. Eller hvad? Det er også kun noget at sidde i en bus. Okay, vi prøver. Nej. Jeg kommer tilbage. Ej, så skal du gå ikke så hurtigt. Det synes jeg, der er træls gjort. Ja, ja. Det er meget bedre. Han rammer ingenting. Det vil jeg godt lide. Sådan der. Så. Let's go. Det, den bliver jeg glad for. Holy shit. Kan ikke huske, hvor den sidste kiste er. Men jeg har også en plads nu. Jeg tænker, det er rigeligt. Det skulle virkelig ikke være grådig. Lånsbær. Og ja, der skulle være kommet noget nyt herinde også egentlig. Op på den her UFO. Der skulle komme sådan en ny af de der hologram ting, som vist skulle give en rift. Som jeg forstod det.
Jamen, så får han lov til at mini den bitch. Det gør vi sådan der. Nu vil jeg lige teste den her. Nu kommer der en mere. Au. Er den her? Ja, den anden er forsvundet, ikke? Okay, så rifter jeg så nu. Ikke, det er meget nødvendigt her. Er det ham igen nu? Det er ikke match til. Oh. Nej! Jeg skulle have mit skud mere! Jeg ved ikke, hvad det er ham igen. Det tror jeg måske, det var. Det var i hvert fald rødt skin. Jeg ved ikke, om det er det samme. Okay, den lort, den der. Nu fik vi lige prøvet den. Den skal jeg aldrig bruge igen. Ja, den skader bare ikke nok, og den skyder så langsomt. Altså, her haft en deal der, så, og det skud der, så er det jo dræbt. Så. Ah. Jamen ja, nej. Lad den ligge, mate. Pro-tip. Nej. Nå, okay. Du kommer til at fortryde det. Så er det sagt. Ej, hvorfor jeg møder scanner ved at spille nu? Det synes jeg, det er træls. Det var der ikke så mange af i første game. Det er for meget vedlige. Worth. Hvorfor kan jeg ikke... Altså, jeg kan aldrig finde de kister der. Jeg kan høre en. Hvor fuck er den anden? Hallo? Og der. Ah. Han har shotguns. I know it. Okay, super. Han er fandme valgt, jeg stopper. Jeg troede, han var masser af liv endnu. Så tænker jeg, at jeg gav bare op. Fordi jeg ikke har poppet hans skjold, jo. Havde jeg? Nu kan bare fortsætte med at skyde. Kæft, jeg er en idiot. Nej. Sidste. I can do it. Nu køber jeg dig. Jeg skal ikke bruge 3 eller noget. Det går ikke efter 3. Bare forestil jer, at den her video, den er vendt på hovedet. Så starten er faktisk slutningen. Og slutningen, det er start. Så det starter her dårligt, og så bliver det bare bedre og bedre op. Nej, det gør det ikke engang. Det bliver bare lort, og så vum! Jo. Hvor er det, jeg vil have? Det er bedste våben i spillet. Vi tager 2. Jeg har ikke nogen hjerne. Oh. Fuck! Der løber en. Det er løgn. Nej, hvorfor nu? Not that time. No. Hvorfor er der en der? Hvorfor? Oh my god, jeg fik ikke engang den der plasmakanon nu. Oh my fucking god. Kan jeg ikke bare lave et game uden dumme... Ej, jeg er jo en hat. Altså... Jamen, der er ikke andet at sige, tror jeg. Oh fuck. Nej, han skød den der. Okay, super. Det var et pixelt. Det var en ko. Okay, super. Ding, ding. Ow, down. Should you? Or should you not? That's the question. And I'm a fucking idiot, so. Ja, ja. Unlucky. Ja, det, ja, ja. Du var den, ja. Ja, det skal man måske lade være med. Lande i hovedet på en med, der har en P90. Ved I hvad? det var godt, at vi klarede challenge til at starte med. Så er der masser af plads, jeg kan. Oh my god, jeg har jo ingen hjerne. Altså, hvad fuck er det, jeg laver? Ja, generelt, jeg har ingen idé, men... Det er lige meget. Vi klarede challengen. Det går, at jeg bare skulle have stoppet, mens lejen var god. Men hvad er det sjove i det? Ja. Yeah. Hvis I kunne lide videoen... Så, smid meget gerne like og abonner på kanalen, det er så stort på Facebook, og så må I have en rigtig god dag. Oh my! Åh, oh, fucking idiot.